Så er vi sgu klar. Og nu kan man ikke se min pizza. Hej, det er Laura og Sandra igen. Og i dag, det skal vi lave The Pizza Challenge. Fordi at det er et år special. Og det betyder, at vi har været på YouTube i et helt år. Så vi vil lave The Pizza Challenge. Og vi har nogle sædler her med ting, som man kan smøre ud på sin pizza. Altså smøre ting. For eksempel som tomatsauce. Smøre ting. Og så her, der har vi ting, man kan putte ovenpå. Altså for eksempel banan og ost. Jeg synes egentlig bare, vi skal komme i gang. Så let's go! Og vi skal have 4 ting på. Ja. Sten, saks, papir nu. Sten, saks, papir nu. Så hvad hedder det? Så du starter. Så det er spændende, hvad det bliver. Jeg vil virkelig gerne have tomatsauce, fordi det er sådan... Hindbærsauce. Lækkert. Værsgo. Okay. Du kan lige trække ind imens. Ja. Tomatsauce. Sådan. Oh yeah. Og det bliver... Yes. Det her bliver godt. Eller citron. Og det ville faktisk være godt, hvis jeg fik citron, så ville det sådan lidt syre også, fordi der er helt meget sødt. Nej, jeg tror, det er en af de dårlige, fordi det er en af de store. Nej, ikke tors på rummet. Yes! Bare sådan tage noget. Det er jo lidt svært. Sådan der. Det er fint. Ulækreste i hele det her. Jeg er glad for, at du fik den. Ej, Jeg håber, jeg får pizza, så er det godt. og det gør det forhåbentlig ikke. Ostaps. Oster. Jeg håber virkelig at få pizzaost. Det kunne bare være det lækreste nogensinde. Banan. Så banan her. Ej, det skulle da for ulækkert det her. Nej, Sandra. Hvad? Sandra, det er ikke sjovt det der. Vil du høre mere på en 3? Det er fint. Godt. Du spiser bare. Den tror Ja, før var det bare rå. jeg vil virkelig gerne have ost. Altså, please. Ost. Får du bare det most af det citron og sådan Agurk. Vi kører bare lige skiver her på uden. Hvem har lige opfundet pizza challenge? Så håber jeg, eller jeg har allerede lyst. Citron. Ej, hvor lækkert, hva'? Tror den bliver lidt sur? Nej, der er også det der søde med. Ja. Ej, jeg fik præcis den dårlige æble. Hvad er det med den? Jamen, så har vi jo ikke fået bacon eller ost. Det var de 2 gode ting, som vi begge 2 gerne vil have. Sådan der. Er det ikke fint nok? Jo. Vi vender tilbage, når vi har bagt dem her, ikke? Hvad siger du det, ikke? Ja. Så, hej. Pizza. Og vi vidste ikke, at lige at 15 minutter, det kunne gøre så meget på i hvert fald Sandras pizza. Fordi det pålægtschokolade der, det ligner noget, katten har slæbt med hjem. Yeah. Så nu tror jeg egentlig bare, vi skal til at spise det. Så det her er så vores lækre pizza, og vi har lige noget appelsinsodavand til lige at skylle det værste ud, hvis det nu er. Okay. Ja. Så, vi tog bare et lille stykke, fordi at, vi så det, regner ikke med, at vi skal spise det hele. Ej, må man ikke godt sådan spise nogle af tingene sådan først, eller sådan skal man spise Okay, du kan starte med at smage på en banan. det var sådan, fordi at... Det er tomatsauce, og det er fordi, den har ligget nede under os, og væltet den. Så. Det smager ikke sådan, men jeg vil kaste op af det. Ja, det vil. Eller, det gør det måske. Det var kun en banan. Jamen, der er også tomatsauce. Prøv lige den her. Æble.
Det tror jeg smager godt, det der. Ja. Smager det godt? Må jeg smage? Det smager rigtig godt. Wow. Fordi der er bare sådan... Ej, der er hul i min pizza. Ej, det smager mærkeligt, det der ost. Det smager sådan... Hvordan smager det? Okay. Ej, det er mærkeligt. Prøv lige at smage sådan en vindrue her. Hvordan smager det? Det smager sådan lidt. Altså, det smager fint nok, men altså... Jeg kan vist bedre lide den anden, der kommer. Tror du ikke det? Ja. Den, sådan på synsfelt, så så den her klammest ud. Ja. Helt klart. Med de der bobler der af ost. Prøv at forklare, hvad synes du om den her pizza? Hvordan smager roven? Det smager bare af torskrog, der er varmt. Ej, jeg skal lige smage en gurk. Ej, lige sådan noget syltet gurk eller sådan noget. Og det smager det også som... Kan du ikke lide agurk? Jeg kan ikke lide syltet gurk. Nå. Det smager som syltet gurk. Ja, jeg tror, jeg skal have jeg Hvad vil smager smage din af? den smager meget Nutella. Og man kan ikke rigtig smage det der citron noget, eller det der hindbær noget. Kan man ikke smage hindbærne eller citronen? Nej. Med det der ost der, så der er bare sådan bobler i det. Ja. Men så... Ja, hvad vil du sådan give din i 1-10 af klammestid? Af klamme? 7. Synes du, den er så klam? Ja. Så vil jeg give min... Jeg vil også give min 7. Okay. Så hvad synes du sådan, at hvad er det gode ved den? Er der noget positivt ved den? Altså, torskrogen, det smager fint nok, og også det der tomatsauce, hvis man bare sådan byder her, smager det bare sådan en pizza, det kan jeg godt lide. Og jeg vil sige, at der er ikke rigtig sådan er noget positivt ved den. Det er bare hate på den pizza. Fordi den der, det der. Altså, Se på din er også virkelig ulækker. Se på det. Ja. Nå, det var vist alt for den her video. I må meget gerne like og kommentere og abonnere. Ja. Og så ses vi ellers bare i næste video. Hej! Yeah!